Ja, undskyld, det er lidt dårligt is, men vi har bare ind til Brøndby Stadion for at se noget fyrværkeri, så vi tænkte bare, at vi vil tage jer med. Så der kommer lige en status, når vi er nået lidt længere, for vi er lige kørt. Og i dag har vi en sodagstalelse, ja. Ja, også. Så vi vil også lige sige... Undskyld, for vi ikke har lavet så mange videoer i lang tid. Men vi lavede en sådan shorts video op i dag, og så kommer vi også til den her op. Det var også en shorts video. Ja. Og så også nogle andre, måske nogen, eller... Ja, vi finder... Så også kommer hjem til mig på et tidspunkt, så skal vi nok også lige lave den der med likes. Ja, kaste den ned. Men ja, vi finder ud af, men vi skal nok begynde at lave sådan lidt flere videoer. Sådan, ikke, hvor det er så meget mellemrum. Ja, vi har jo ikke lavet nogle videoer indtil videre, lægge dem op. Vi har lavet nogle par stykker, men vi har bare ikke sådan redigeret dem helt. Og så skal vi også lige have lidt mere, ja, vi skal lige have lidt mere tid til. Vi vil også bare lige lave sådan en status. Så lige shorts med lok. Altså, vi er henne ved sådan et eller andet tang, eller hvad det hedder. Sådan henne ved sådan en eller anden, jeg kan ikke forklare det, men I kan lige få det til at se. Sådan her-agtigt. Ja, vi var lige ved Circle K. Ja. Og cool. Så vi laver en status, når vi kommer derhen. Ja. Vi er lige kommet her, så nu skal vi bare lige ud og vente. Vi skal bare lige finde en plads først. Ej, det kan jeg ikke. Okay, så det er faktisk startet allerede lidt, men nu er vi kommet ud af. Så.